Hühnchen einen Gans. Essen betyder spise. Hvad spiser man juleaften? Ja, and eller gås. Jeg tror, det er den der gås. Der er en and. Der ikke er en and, men en gås. Hinter Tür 5 ist ein Nikolausstiefel. Mit den Stiefeln kann man aber nicht spazieren gehen. Geschenke werden in den Stiefel gesteckt. Nikolausstiefel, ja? Det er det ikke, nej, men det er rigtigt, der var Nikolaus i. Ja? Julemanden. Nej, det er noget, som man kan gå i, men man kan ikke gå i den her. Til gengæld så kommer der gaver ned i den her i december til jul til børnene i Tyskland. En sok. Nej, En sok. nej. I stedet for en sok, så bruger de en Sko. ja, og det er støvlen, ikke? Stiefel. En Nikolausstiefel. Man kan godt se, at det er sådan en julemandsstøvle, ikke? Hinter Tür 6 ist ein Nikolaus. Er sieht fast aus wie der Weihnachtsmann. Ist er aber nicht. Seine Mütze ist anders. Und der 6. Dezember ist Nikolaustag.